I denne video vil vi gerne vise, hvordan JTH2 Clearomizeren ser ud og hvordan den virker. JTH2 er en Clearomizer med brænder i bunden. Brænderen kan udskiftes i Clearomizeren. Desuden kan Clearomizeren indeholde hele 2 ml e-juice og har dimensionerne 14 mm i diameter og 75 mm i længden. Brænderen udskiftes på følgende måde. Først skrues bunden af Clearomizeren. Og herefter skrues brænderen af og udskiftes. E-juice påfyldes ved hjælp af f.eks. en nålflaske. Husk at vende Clearomizeren på hovedet i ca. 45 grader og påfyld væsken op til kanten af det indvendige rør. Herefter skrues bunden på Clearomizeren. Nu er Clearomizeren klar til brug. God fornøjelse.